Hvad søren, Sofia? Hej. Hej. Hvordan er det gået i skolen i dag? Godt. Og hvorfor ligger der sten der? Du kender mig og mine krystaller. Jeg hvorfor ligger elsker, du om fars side? Fordi han ender altid med at få mor hos ham. Jeg elsker at ligge hos krystaller. Hvad var det, du ville fortælle mig? Der er noget, jeg gerne vil gå til. Ja, hvad vil du gerne gå til? Det er to ting, men den ene, den kan godt vente. Men den ene, den er noget, som jeg, min veninde har skåret til, og så tænker jeg, at det vil jeg da også gerne. Altså ikke lige nu, men bare på et tidspunkt. Jeg ved ikke, hvornår man kan melde sig ind, fordi de har meldt sig ind sådan en måned før eller et eller andet. Det er sådan noget kræer, halløjsen, hvor du kan melde dig til, så du lærer alt muligt kreativt. Ej, det er lige dig. Så kan du faktisk male, eller sådan, så kan du få ting med hjem. Ja. Tror jeg. Men det er sådan noget kunst. Ja, men det må du godt. Og den anden ting, er det? Det er om tirsdagen. Ja, men det skal vi da undersøge. Og det ligger i nærheden, så jeg kan bare gå derover. Super. Eller cykle, hvis jeg har cykel med. Ja. Og så det kan jeg bare hente mig om aftenen, eller hvornår det er. Det jeg synes jeg lyder som en god jeg idé. Jeg ved ikke, hvad tid det starter. Så jeg ved ikke, om jeg skal hjem først, eller om jeg bare skal på klub. Nej. Men det vil jeg i hvert fald gerne. Og den anden ting, det er ikke noget, som jeg behøver at gå til, men det vil jeg i hvert fald gerne ønske, hvis jeg måtte. Men det er springgymnastik. Ej, jeg vidste, du ville sige ja. Det. Det var, fordi jeg altid så bange for, når man kommer til at lande forkert og sådan noget. Men hvis det er noget, der betyder meget for dig, så skal vi nok også finde ud af det. Men det, jeg er lidt bange for i springgymnastik, det er lige den der, det er ikke sådan noget. Det er vist nok bare gymnastik, fordi du hopper ikke på trampoliner der, så jeg kan godt blive lidt bange. Fordi jeg tør, altså jeg ved godt, man har en airtrack eller en madras, ikke? Men jeg tør ikke at gøre tingene, jeg tør ikke prøve. Fordi jeg ved, på en trampolin, der lander du blødt på en madras, det ved jeg også godt, man gør. Men hvis du kun er én, så ved jeg det. Jeg tror, du lærer det. Jeg gik jo selv til springgymnastik som lille. Mm. Eller, jeg var 10 år. Og der lærer du jo, alle de andre gør det, og du har en, der hjælper dig i starten, ikke? Ja. Så det skal du ikke være bange for. Hvis noget, du har lyst til, så støtter jeg dig selvfølgelig i det. Det lyder godt, Sofia. Se, nu begynder du at tage en lykkeste. Er det egentlig dyrt at gå til noget? Nej, det er det ikke. Jeg tror, den dyreste altså, hobby, man sådan kan have, det tror jeg faktisk er ridning. Nå, men der skal jo også ride på et dyr. Det er en rigtig dyr interesse, sport, eller hvad kalder man det. Men Sofia, har du styr på croissanten derude? Jeg har sat tid på min telefon, så okay. Ringer, når det er. Okay. Så det kan være, at du lige skal fortælle, at vi faktisk har kommet til at gå en croissant. Ja, vi har allerede fået en nougat croissant. Men den var så lille her. Ja. Så nu har vi lavet en kæmpe croissant. Ja. Det er fordi, vi har købt den frosten, ikke? Ja. Og ikke kan cykle en tur i dag. I dag, Sofia? Ej, jeg tænker mere, at vi skal gå en aftentur. Nu synes jeg, klokken er lidt for mange. Nu tror jeg ikke lige, at jeg skal cykeltur. Nej. Nå ja, du også går til DCT-dans. Det havde jeg ikke glemt. Nå, undskyld, jeg glemte at kigge. Nu må jeg lige åbne igen. Nu kigger jeg, hvor store de er blevet. Wow, de ser altså gode ud. Og Sofia, du behøver jo ikke spørge mere, hvad vi skal have at spise til aften. Det står på madplanen. I dag er det tirsdag, der skal vi have hot dogs, pølse og brød, og det er også Sofia. Og du vil blive ved med at tro, at vi skulle have det der æggekage. Ja, jeg vil ved at sige til far, husk nu at købe æg med hjem og rugbrød, men det er først i morgen. Prøv lige at se her, jeg ryddede lige op i noget af det, der lå og flød. Vi havde rigtig mange håndcreme. Ja. Vi har den der håndcreme, vi har den der håndcreme, og jeg troede slet ikke, vi havde noget håndcreme. Vi har denne her håndcreme. Vi har denne her håndcreme, så vi mangler altså ikke håndcreme. Du vil gerne normal snart? Yes. Hvad er det, du vil købe normal? Makeup. Nå, Sofia. Hvordan var det at have den nye drikkedunk med i dag? Jeg har glemt den. Ej, Sofia. Har du set, jeg lige har puttet et nyt billede i rammen her? Ja. Af din storsøster. Er det fra London? Nej, det var fra Skagen. Skagen. Det er Stine, Nadja. Simone og Michelle med suttekluden. Det er din store søstre, da de var små. Der var jeg oppe på Skagen. Yes. Og Sofia, i dag er det 11 år siden din moster Linda døde, ikke også? Ja. Så jeg har faktisk tændt et lys her. Og der er mig og Linda, da vi var små. Kan du huske moster Linda? Nej, ikke rigtigt. Nej.
tror også kun, du var et halvt år, da hun døde. Ja, okay. 7 måneder er det sådan noget, jo. Fordi det er 11 år siden, hun døde, og du er 11 år og 5-6 måneder, ikke? Så du har været 5-6 måneder, da Linda døde, ja. Okay, det kan jeg så ikke huske. Nej, selvfølgelig kan du ikke det. Hun var helt vild med at sidde med dig. Hun sagde altid, ej, hvordan kan I få sådan nogle smukke piger med sådan nogle blå øjne? Jeg har da ikke blå øjne. Så grønne øjne. Det er så dejligt, at du vil forkæle mig i dag, Sofia. Det er lige, hvad jeg har brug for. Ej, skal vi ikke lege, at du siger ja til mig hele dagen, Sofia? Ej, jeg synes, at det er omvendt. Ej, Sofia, skal vi ikke lige lege det? Nej. Nå, Sofia, hvordan går det? Det er så dejligt, at du er så store, at I selv kan sætte ting over. Mm. Ej, to omhænger. Og forkæle jeres forældre lidt. Det er jo kæmpe. Ja, for de var ikke så store, de andre nu kan krydse sammen, Sofia. Ej, det var altså også meget mindre, at det var frosten. Så. Ej, Sofia, det er jo kæmpe. Det er jo det, jeg siger mig. Ej. Min tallerken. Det er ikke så godt, jeg så har spist to i dag, men det smager godt. Og det er ikke så tit, vi gør det. Så må du cykle en tur med din datter. Jamen, jeg vil også rigtig gerne cykle med dig, men jeg tænker, at vi skal ud og gå med hundene, for de skal luftes, og så er det bedre. Jeg kan så ikke gå alene. Ej, vi skal da hundebasserne med, skat. Nej, jamen, jeg er med hundene. Jo, det kan vi godt, hvis du har brug for en alene tur med mig. Ja, uden far og Malle. Nej, det er min der. Okay. Er det? Nej, hvor... Skal jeg finde til? Jeg har lige fået en god idé om en helt speciel tallerken til mig. Er du klar, Sofia? Ja. Jeg har nemlig en croissant-tallerken. En croissant-tallerken. Passer den, Sofia? Hvad fanden skal jeg lægge? Skal lægge den. Og den skal vende sig om. Sådan her. Den er varm. Sådan der. Mops for den, hva'? Åh ja, jeg finder lige til far og Malle. Malle vil bare se en på den her. Yes. Og far vil også en, så kan jeg gå ind med fars. Hvor er du god til at lave lækkerier til os, Sofia. Så må vi lige ud og motionere senere med hundene, ikke? Ja. Nå, Thomas. Kommer jeg så lige med croissant nummer 2 croissant i dag. Det var godt. Nej, jeg er heller ikke godt af det, men vi må ud og gå en... Vi må ud og gå en aftentur. Det var virkelig god, den der nougat-croissant der. Ja, det var den. Ja. Sofia, du kan da godt lide mit kontor, hva'? Og mit soveværelse her. Nå, skal du lige smage? Den er jo varm. Ja. Sofia, skal vi sidde her med en seng og se noget sammen? Og hygge og spise croissant. Skal jeg holde din croissant? Så går du til at fare seng. Hvad skal vi se, Sofia? Hov, du er lidt langt væk dernede. Det er smart, når man selv lige kan trykke på en knap, og så hejser sengen sig op. Sofia elsker vores seng. Hvad med den serie, jeg er i gang med lige nu? Hvad er Søren? Skal du også lægge fødderne op? Ja, jeg skal sidde i bilen. Tænk over, hvad vi skal se, Sofia. Så er vi lige mor og datter hygge. Mmm, Sofia. Hvorfor skulle da min croissant, mand? Mm. Undskyld, Sofia. Nej, så giver du mig lige din, ikke? Ja, selvfølgelig. Ej, Sofia. Hvordan kunne jeg være så grådig at tage din? Værsgo. Og du har endda lavet dem til jer, Sofia. Jeg tænder. Eller tænder du for noget, vi skal se? Jeg har ikke fjernkæden. Jeg har. Sofia, kan jeg lukke dig til, hvis jeg er en julefilm? Mm. Min næste måned er det eftersmåned, men jeg kan ikke lukke Thomas til at se det endnu. Altså, hvad sker der ved det her lagen? Nå, tak fordi I så med. Nu vil vi hyggeligt at se lidt julefilmen. Skal vi lave mad i dag? Mig og Sofia skal lave hotdog. Det er heller ikke det sundeste. Så må vi ud og gå en rigtig lang aftentur senere. Ikke? Tak fordi I så med. Hej.